20. december. Og en ny låge i FTM julekalenderen. Og vi ser, vi får. Hvor er den 21. Den var der. Og vi får i dag et dragon. Sort, hvid med glimmer. Og så lidt standard blink. Men vi pakker ud og ser. Og den ser sådan her ud. Og så helt sort på den anden side. Kan være effektiv, kan være knap så effektiv. Lidt en 50-50, men hvid sort, det plejer at være klassik også. Så vi tager afsted. Ja, så er der fisk. Yes, der er der. Let's go. Hvis din kolon er en hårdt husk. Nej, jeg skal den ikke i. Hvor er det, jeg okay. Tager så fish, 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 fish. Jeg låner din hårdt husk. Jeg låner din hårdt husk. Jeg bliver lidt træls af det, fordi jeg er nødt til at lade. Hvad så? Åh, ja. Jeg tager det. Nå, men jeg har taget i Grønlands lystfiskeri, som jeg har været mange andre dage her. Men det leverer bare gang på gang her. Og igen er min opsætning bare FCM Sealsort Light modellen. Bombarde, 2 meter line og så blinket. Og det fungerer super godt. Og det er simpelthen en metode, jeg blev rigtig glad for her i løbet af december også. Og der er især for med kolde fingre og det hele, så kan man bare stå og kaste lange kast og fiske meget vand af, og så fiske ultra langsomt. Så en super god metode, og det fungerer mega effektivt. Især med de her små mikro blink, altså så som hammer og træmor og hvad det nu mere er. Sådan, altså, det fungerer super godt at falde med det. Det er det blå mikro blink. Og det fanger, er jo som det vigtigste. Sådan der. Så fik vi lige en fisk mere. Så var der en lille fin ad. Som vi sagde. Super neutrale farver. Ikke en kæmpe, men 1,2 cirka. Fint fisk, og det blev dagens fisk i dag.